Steffen vågnede op en morgen og følte meget hurtigt, at der var noget galt. Steffen opdagede meget hurtigt, at hans briller var gået i stykker. No! Følte Steffen på hans nådeløse færd om at få lavet sine briller. Kan du hjælpe mig med de 2 briller her? Nej, desværre. Vil Steffen må nogensinde få hjælpen? No! Steffen får ikke meget en hjælp, men måske har vi svaret. Hey! Arbejder du i profiloptik? Ja, det gør jeg. Kan du lave den her for mig? Nej, Yep. men du kan få dem her. Profiloptik. Vi ser dit problem og hjælper dig.